Den der. Den her. Den her. Den skal jeg holde den imens du. Okay. Der er i hvert fald en hvid. Ja. Og en hvid. Ja. En mener en sort. Ja. Nu har du kun gjort det én gang. Så jeg regner med den grønne og den hvide. Hvid og grøn. Så tror jeg, det er den grønne, der så rigtigt. Og så tror jeg, den hvide skal være så gul. Der. Og skal være en jakke. Okay. Det gav så en hvid. Okay, så gør det her. Så tror jeg stadig, det er den grønne. Ja, nej, det er jo ikke den. For så er det jo ikke den, der står rigtig. Men det var... Det er rigtig farve gul. Nej. Vent. Jeg skal blive hvid. Jeg siger rød og hvid. Ja, så tror jeg skal prøve gul. Ingen ved det. Så der. Ja. Så blå. Så der. Her. Så rød. Så der. Der! Okay. Okay. Og du er en hvid. Igen nu. Den hvide. Vent. Hvis jeg sætter den der, så kan det kun være her. Hvis det er den. Og så kan det være den blå, det skal være der. Nej, det kan det ikke. Så kan det være den blå, skal være der. Så kan det være den gule, så kan det være... Nej. Så kan det være den røde, så kan det være den røde, så kan det være den røde, skal være der. Så kan det være den grønne, skal være her. Nu skal du tænke på, at det skal være en af dem, der står dernede, som de gør der, hvis der skal være en sort. Nå ja. Vent lidt. Det er sådan, man skal tænke tilbage. Vent.